Nu er der muligheder for at få dagens vigtigste nyheder. Klokken er 19. Værsgo til Michael Kamper. God aften. Danmarks befolkning bliver hårdt ramt af ulovlige airsoftspillere. Disse individer er med til at ødelægge det danske samfund og dens værdier. I en undersøgelse foretaget i år viser det sig, at ulovlige airsoftspillere står for 90% af kriminalitet i Danmark. Vi fik chancen til at interviewe to ulovlige airsoftspillere, som ønsker at være anonyme. Fortæl os, hvorfor er det, I netop vælger at spille ulovlige airsoft? Jamen, vi er fucking ligeglade med det danske samfund og dens værdier, man. Fuck jer, yeah, man. Røvhul og skyde jer i jeres rode, man. Sikker jeres morskusser, man. Dræber de fucking hjemløs, man. Vi er ligeglade. Hundevalpe. Vi er fucking ligeglade. Fuck, yeah. Flyder, hvor I bor. Det er kriminelle. Røvhul, man. Sindssygt. Hvad er det sindssygt? Hvor er vi overhovedet, man? Fuck det. Finder jeg ud af, hvor I bor, man. Hundevalpe skal dø. Røvhuller. Ulovlige airsoftspillere har i den seneste tid bekymret det danske politi med deres voldelige gerninger. Her med skjult kamera ser vi, hvordan et hold af ulovlige airsoftspillere laver et såkaldt raid på en dyreskole, hvor de opbevarer forsvarløse hundevalpe. Det danske politi står magtesløs over for det hårde kriminalitet, som de begår. I et telefoninterview med politiets øverste chef har vi fået dette at vide. Jamen, jeg ved ikke, hvad vi kan gøre for at rette op på situationen. De er simpelthen for hårde og fyldt med stoffer og narko. De ødelægger det gode nabolag, som folk bor i, og selvfølgelig også den danske økonomi. Vi gør alt, hvad vi kan. Vi har udviklet en app-tjeneste, som hedder Stikkersvin, som gør det nemmere for os at finde frem til dem med hjælp fra den svage befolkning, og selvfølgelig også hjælp fra dem i Airsoft Communities. Og lige nu er det gratis at bruge tjenesten, men med tiden er det planen, at brugerne skal betale procenter.